der er de her trapper. Vil du være nysgerrig på, at vi tager de her trapper til det mest relevante tidligere liv for dig at opleve i dag? Ja. Så bare gå ned til de her trapper, for når jeg tæller fra 1 til 3, vil det føre dig hen til det mest relevante tidligere liv for dig at opleve i dag. Og på tallet 3 vil du lande et neutralt sted. 1, 2, 3. Vær der. Er der lyst eller mørkt? Jeg har lyst. Jeg står på... Hvis jeg står på en strand og kigger ud over havet, og jeg fornemmelse, at der var et stort sejlskib derude. Ja. Prøv bare, inden vi bevæger os videre, lige at fastfryse det hele en gang. Træd ud af dig selv, og så se dig selv udefra. Lige start med at fokusere ned på dine fødder. Har du bare til eller fodtøj på? Jeg har bare til. Ja. Jeg er lidt brun i huden, eller sådan lidt mørk i huden. Ja. Har du noget tøj på lige der? Ja, altså jeg har sådan en fornemmelse af, det er sådan noget indianeragtigt eller andet. Mm. Hvad farve hår har du? Mørkt. Det er mørkt. Prøv en gang at lægge mærke til ligesom et landkort foran dig lige nu. Eller et verdenskort. Hvor det land, du befinder dig lige nu, vil blive fremhævet klart og tydeligt. Hvad er det for et land, der dukker op lige der? Sydamerika får det til. Sydamerika. Hvad kalder I det her område, eller den her by, du er tæt på lige nu? Jeg har sådan noget... Det passer nok ikke særlig godt, men jeg har sådan Peru... jeg ved ikke, jeg fik sådan noget inka-indianer og et eller andet, at vi har noget civilisation lidt længere inde i landet. Ja. Men jeg er kommet ud til kysten for at se de her store skibe, som jeg aldrig har set før. Okay. Hvad er det for et årstal, der dukker op, hvis du kigger op i skyerne? 1422. Ja. Prøv at lægge mærke til, at der er nogen, der kalder dit navn. Hvad er det for et navn, du får ind lige der? Kuro, et eller andet. Kuro? Ja. Vil det være okay, at kalde dig Kuro? Ja, det er fint. Hvor gammel er du lige, Kuro? 32. Ja. Og hvad er det, du laver lige der? Fortæl mig lidt om det. Lige nu er jeg jo bare sådan en eller anden nysgerrig på, hvad nu det der for noget. Dem har jeg ikke set før. Et meget stort skib i forhold til, hvad vi er vant til. Ikke? Mm. Jeg tror, den har 3 master og 3 sejl. Ikke? Kæmpe store. Er du der alene, eller er der andre sammen med dig? Jeg tror faktisk, jeg er alene. Hmm. Har du set sådan et skib før? Nej. Nej. Hvordan føles det lige pludselig at se det her? Jeg har sådan en fornemmelse af, at jeg skal tilbage og fortælle de andre, men hvad er det, jeg skal sige? For det er sådan lidt, hvordan beskriver man det der? Hmm. Så det er jo nærmest et hus, der flyder rundt derude. Ikke? Ja. Så skal du stå på den måde, du ikke helt ved, hvad det er. Ja, så det er ligesom, jeg bliver hængende lidt for længe i forhold til egentlig bare skynde mig tilbage og fortælle, hvad jeg har observeret. Hvad er det, der sker? Jeg tror
Jeg prøver at tegne det nede i sandet, for ligesom at lige sådan danne mig et billede af, hvad det er, jeg skal vise den. Ja, efter det, så føler jeg egentlig bare, at jeg løber ind i junglen eller skoven, eller hvad man kalder det der. Der er sådan nogle stier, jeg kan komme ind til der, hvor de andre er. Hvad sker der så? Det er ligesom, jeg kommer helt op til en eller anden form for høvding for at berette det der. Så det er sådan meget... Det er så nyt, så anderledes. Og sådan en fornemmelse af, at man tror så meget på nogle guder eller et eller andet, at man tror måske, det kan være dem. Det bliver i hvert fald noget helt vildt. Sådan både glæde, men også sådan kaos. Pludselig en masse, der skal en masse for at komme derud. Ligesom man har nogle redskaber, man skal tage med, for at vise dem et eller andet. Altså, som kristen vil man have sådan et stort kors, forestiller mig, ikke? Men det vil, de har jo så alle mulige andre ting, de har lavet. For at byde dem velkommen-agtigt. Ja. Hvad sker der så, når vi bevæger os lidt fremad? Jeg står ligesom i baggrunden og så ser de her, der er trådt frem for at tage imod de nye gæster, hvad skal man kalde dem. Fornemmelse af, at de her ror ind i små robåde. Hvad sker der så? Det er ligesom, at vi bare hilser på hinanden, og de er meget nysgerrige på de der ting, de har taget med til dem. Nogle flotte genstande, ikke? Så altså noget af det er jo gaver, som de får, men de kigger også op på nogle af de der, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, spyd med ting på. Sådan, ja, det ligner sådan gyldne tallerkener eller et eller andet med nogle symboler på. Altså min intuition siger mig jo, at det er guld. Så er det sådan lidt, at de kigger på det sådan, hvad er det, ikke? Ja. Men det foregår meget fredeligt. Altså det, de virker lidt overvældet, at vi står der og tager imod dem så godt. Så jeg har egentlig bare sådan en energi af, det er spændende det her, ikke? Så det hele det, wow, hvad sker der nu, ikke? Ja. Jeg tænker, at de endelig er kommet, sådan en fornemmelse, ikke? Ja. Så jeg står på den måde, at de bor inde i junglen, er det sådan der? Ja, der er ligesom sådan en landsby derinde, ikke? Ja. Før vi lige kigger lidt på den her landsby, er der andet, der er vigtigt, vi får med i den her situation ved den her ankomst? Nej, det tror jeg ikke. Prøv lige at, inden vi bevæger os videre, og lige bevæge dig ind i den her landsby, og lige beskriv kort, hvordan sådan en landsby ser ud. Så jeg har sådan lidt en fornemmelse af, at vi har nogle hytter rundt omkring, og så er der ligesom lavet en eller anden form for monument eller stor bygning
op i den ene side. Det var også der, jeg løb op for ligesom at fortælle kongen, eller hvad det nu var deroppe, høvdingen, om det her, ikke? Det er ikke et sted, man altid bare lige får lov til at gå op, så det var jo fordi, jeg kom med en vigtig besked. Ellers så bor man nede i byen, ikke? Eller nede i hytterne. Det er meget fredeligt og frodigt og liv, og får sådan en fornemmelse, at der er lidt vand rundt omkring mellem hytterne og sådan noget. Meget rart sted at være. Kan du beskrive lidt om der, hvor du, hvis du bor eller er? Er der noget, som er dit sted, eller hvordan fungerer det? Ja, så var den så den ene af de der hytter af min. Ja. Den er bygget som, ja, den er rund. Jeg ved ikke, om det er sten, eller om det er ler. Den er ligesom beklædt. Den virker glat udvendigt. Noget sådan træ foroven. Ja, ligesom sådan en halm, eller hvad man skal kalde det. Gamle tørre blade måske. Ja. Den er ikke så stor, men der er et sted, man kan sove derinde. Og være i læ. Sidde ned. Jeg har ikke fornemmelse af, at jeg bor sammen med nogen. Okay. Der er heller ikke rigtig noget køkken eller ildsted. Det er ligesom, det skal man gå ud og gøre det i fællesskab. Okay. Så jeg skal forstå, at de bor hver for sig, eller hvis der er nogen, hvad med hvis der er nogle par, er der så noget, der hedder det, eller hvordan fungerer det? Ja, der er i hvert fald børn og sådan noget rundt omkring. Okay. Jeg har sådan en fornemmelse, at der er hierarkier, kan man sige. Ikke? Jeg er ikke en af dem, der har familie. Okay. Jeg har ligesom et job, jeg skal udføre. Okay. Jeg tror, der var sådan noget med at stå og holde øje og komme tilbage og rapportere. Okay. Det er i hvert fald min fornemmelse, men altså, ellers så har jeg jo fri adgang til mad og husly. Jeg føler mig som en del af samfundet, ikke? Og tjener det, jeg skal. Okay. Så hvad vil du beskrive din situation? Hvordan har det som at være en del af det her? Det har været meget spændende, det der er sket den dag der, ikke? Der var man meget bæret over, at man kom med sådan en så stor nyhed. Ja. Og normalt så er det jo, er der ikke så meget at rapportere. Nej. Så står man egentlig bare og ja, tiden tager den ene time, tager den anden time, hvis man siger sådan. Ja. Meget fredeligt. Ja. Hvad sådan ellers, udover der sker sådan store ting, hvad kunne ellers være for nogle ting, at du kommer tilbage og rapporterer, som kunne være vigtige? Det, der faktisk kommer, det er mere, at man så går og leger lidt med børnene i byen og sådan nogle ting. At man bruger noget af sin tid på det også. Okay. Så det er ikke sådan, at man er ude hele tiden. Men man er bare en del af samfundet også i hverdagen, ikke? Ja. Okay. Må jeg lige høre? Så ellers er det sådan noget med at kigge på, om der er nogle vilde dyr eller et eller andet, man skal være opmærksom på. Eller, Okay. Okay. eller storme, man kan se der på vej. Og sådan noget. Okay. Bor I der, hvor I er permanent, eller flytter I rundt, eller hvordan fungerer det? Det virker som det er permanent. Okay. Er der nogensinde nogle andre mennesker, I møder, eller stammer, eller noget, eller er I bare jer selv? Jeg har en fornemmelse, at der er andre, men det er ligesom, at ja, dem handler vi egentlig bare med. Det er ikke sådan, at der er ikke noget krig af den slags. Okay. Så du siger, at der er meget fred? Meget fred, ja. Og skal jeg forstå, at det første møde med dem på skibet i virkeligheden også var fredsommeligt? Meget fredsommeligt, ja. Rigtig godt. Vi tror, de er et eller andet stort.
de kommer i sådan et stort skib, ikke? Ja, det forstår jeg. Når jeg tæller fra 1 til 3, vil være den mest relevante situation i det her tidligere liv som Kuro. 1, 2, 3. Beskriv omgivelserne for mig en gang. Jeg står ligesom på en skrant, eller hvad man skal sige. Jeg kan ligesom se bjerget sådan runde på den ene side, og så noget hav nede foran. Ja. Jeg føler faktisk, at jeg svæver. Det er lidt underligt. Hvor gammel er du lige der? Det første, der kommer, det er 42. Hvad er det, der sker? Det er ligesom, jeg svæver væk. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Hvorfor jeg kan det. Prøv bare lige at bevæge dig lidt tilbage i tiden, før der sker det, du gør lige der. Så fortæl mig, hvad er det, der sker lige der? Jeg tror, jeg slås. Hvem er det, du slås med? Jeg har en fornemmelse af det et eller andet, som har sådan lidt en rustning-agtig. Ja, Og det har jeg ikke. Jeg har bare almindeligt tøj på. okay. Han har et sværd. Ja. Så den her situation, det er måske kort før din død? Ja, det er nok fornemmelsen. Okay. Det er i hvert fald meget, meget tungt i forhold til, at jeg var bare svævet. Der var det sådan helt let. Ja, Og sådan, ja, jeg er sådan helt spændt i kroppen, kan man mærke. Jeg er frygtagtig, eller ja, sådan overlevelsesadrenalin, ikke? ja. Så prøv lige inden vi går igennem den her dødsscene, og gå lidt tilbage i tiden, før det her sker. Hvor vi ved, hvad grunden til, at der sker det, der sker. 3, 2, 1, vær der. Hvad sker der lige der? Jeg har en fornemmelse af, at de er inviteret på besøg, og så begynder de at røve eller stjæle, og vi prøver at stoppe dem. Ja, hvem er de? Det er dem, vi har inviteret hjem fra skibet der. Så de vil sige, at de faktisk ikke var venligt stemt. Nej. Jeg tror, det... Altså, vi har nogle ting hængende inde i det der tempelagtige. Det var høvdingenborg, ikke? Så begyndte de sådan at flå ned ad væggene. Det må man i hvert fald ikke. Det er jo noget, vi bruger til nogle ting. Det kan jeg forstå, hvordan vi bruger det der, hvor jeg er. Men i hvert fald så prøver vi at stoppe dem, og så bliver de voldelige. Og hvad sker der så, hvor de bliver voldelige? Jeg har fornemmelse af, at jeg løber efter en, for ligesom, at han har taget et eller andet, som det må han ikke. Så trækker han sværd, og så bliver jeg meget forskrækket. Ja. Ved du, hvad et sværd er? Ikke lige den slags. Det har jeg ikke set før på den måde. Det er meget blankt. Okay. Så hvad sker der så? Jeg har en fornemmelse af, at jeg bliver stukket med det. Så når jeg tæller fra 3 til 1, vil du tage dig igennem det her dødsøjeblik, og du vil være på den anden side. 1, 2, 3, vær der. Så hvordan der var det at slippe den her fysiske krop?
jeg har altid været meget fascineret af de der store rovfugle, ligesom ørne, der fløj. Mm. Så det er egentlig bare den følelse, jeg går ind i. Det var derfor, jeg så det der kystbillede der, ikke? Ja. Bare fløj rundt der. Ja. Så hvordan føles det? Det var bare friheden der, ikke? Og så... Det var sådan en drømmende fornemmelse, ikke? Man altid har tænkt på, hvordan ville det være at svæve deroppe. Så jeg gik egentlig bare fra det ene øjeblik til det, nå gud, ja, nu kan jeg opleve det her. Ja. Det var meget syret. Prøv en gang at kigge ned på den situation lige der. Hvad er det, du lægger mærke til, der er sket lige der? Ja, jeg ligger jo bare tilbage. Han løber jo så ned til båden, ikke? Så jeg fik ikke stoppet ham. Jeg har bare sådan en fornemmelse af, det var det. Det var det. Sådan ærgerlig over, at jeg ikke fik stoppet ham. Ja. Det stjal noget, der var vigtigt for os. Ja. Set ud fra et sjæleligt perspektiv, fik du så lært det, du gerne vil lære som sjæl i det tidligere liv. Jeg er så tilbage med nogle forskellige ting her, ikke? Det ene det er, at man er budbringeren for noget, man troede, der var godt, som så ikke var godt alligevel. Mm. Og samtidig gør jeg jo også alt for at råde bod på det. Så jeg havde jo et dejligt liv i virkeligheden, ikke? Et let job. Kom og rapportere det, du har set. Og hygge dig i landsbyen med de andre, når du var fri. Mm. Jeg synes, jeg havde det godt. Det var lidt sjovt, det der med, at det, der var det største, var faktisk det værste, ikke? Ja. Så hvad har du lært af alle de her ting, som du kan bruge i dit nuværende liv som Kim? Jamen, der er jo noget visdom i det der med, at careful what you wish for, ikke? Hvis man gerne vil rapportere et eller andet stort, at det så ikke er altid er godt. Nej. Men, At det var det stik modsatte. ja. Ja. Men det var jo hele kulturen, det handlede ikke kun om mig det her, det handlede om hele kulturen, troede, at det var nærmest guder, dem der kom, ikke? Mm. Men det var også en anden tid. Mm. Ja. Er der mere, du kan tage med dig fra den her oplevelse, som du kan bruge i dit nuværende liv som Kim? Der er jo noget omkring det der med, alt efter hvad syn man har, ikke? Så kan man jo ikke vide, at alle tænker, ser det samme som en selv. Altså der hvor vi ser det som noget helligt, så ser de det som noget rigdom, de gerne bare vil have, ikke? Mm.
Det var måske netop derfor, fordi vi ikke så det som noget, der var... Altså, det havde en stor betydning, men det var ikke noget, vi skulle blære os med, og vi brugte det jo til et eller andet. Der var aldrig fokus på, at nogen skulle have noget mere end nogle andre, der var i det samfund. Så der var jo selvfølgelig forskel på, om man boede nede i lerhytten, eller om man boede oppe på toppen der. Men det var man ligesom affundet med, ikke? Eller havde det godt med. Jeg havde det i hvert fald meget godt der. Så rigdommen var jo ikke vigtig som sådan, men man var en del af rigdommen på en eller anden måde, ikke? Der var jo masser af overflod af vand og mad og glæde, og der manglede ikke noget. Jeg ser det også lidt som det, fordi man lavede det her samfund, ikke? Altså, vi var enige om, at det var sådan her, vi gerne ville have det, ikke? Ja. Hvad er der ellers mere, der er vigtigt, vi får med? Jeg tror det ikke. Nej. Så om lidt, når jeg tæller fra 1 til 10, eller på tallet 10, vær fuldstændig til stede i rummet igen, og åbn dine øjne. 1. Retter din bevidsthed mod kroppen igen. 2. Husker det hele, både bevidst og ubevidst. 3. Har sluppet alt det, du ikke har brug for længere. 4. Har integreret al visdom og forståelse. 5. Begynder den fysiske indtrædelse i kroppen igen. 6. Mærker dine hænder, fødder og blodcirkulation bliver normal igen. 7. Bliver bevidst omkring alle lydene omkring. 8. På tallet 10 åbner du øjnene og er fuldt til stede igen. 9. Du er der næsten. Klar til at komme helt tilbage. 10. Åbn øjnene til stede rum igen.